Kom nu, vi er der næsten. Du sagde lige at få ind ad bakken. Ja, vi skal lige rundt i det næste sving, så er vi der. Yes. Det er derinde Peter han sidder, inde i den hvide bygning. Fuck Peter. Jeg skal have en plettet bjergetrøje nu, mand. Også til dig. Lortedag. Det er der Peter Anker fra. Det er lige ungdomsskole der. Det der. De har godt nok oppet så lidt på. Ja, hej. Ja, mand. Du ved godt, du skal give skulder og endnu, ikke? Skulder. Går hen. Ja. Til Hørsholm. Kom nu. Kom. Vil du hellere cykle lidt? Ja. Nej, det får du ikke lov til. Jesus Kristus, mand. Jeg burde fandme forbydes for den her påskedag. Kom så. Det er bælsret, der er helt færdigt, mand. 5 minutter mere, så er der bare ja. Du sagde for enden af bakken, mand. Ja, det er lige heroppe, det er det blå skilt. Jesus Kristus. Og så rundt om den næste sving bagefter. Kom så. Rasmus, du skal bære mig hjem, det ved du godt, ikke? Jeg skulle bare ud og køre en eftermiddagstur. Ja. Se, hvad det er blevet til. Nej. Fuck påske. Lortedag. Jesu Kristus. Kom så, jeg er der med. Jeg kører over og lukker lågen op, så tæt er vi på. Ja. Peter på dagen der. Så camera boy. Prøv nu at holde masken lidt, mand. Det er ikke mig, der er på. Nej. Så er det ned ad bakke. Totalt ned ad bakke der. Pas på, at du ikke bryder lydmuren. En mand i min alder. Han burde ikke lave sådan noget her. Men burde der ikke chauffør som dig, Christian, der kører dig rundt? Det er der ikke råd til. Du arbejder gratis, det ved vi. Det var fandme også lidt koldt bare, når der er noget. Nej, var det her eller hvad? Ja, ja. Det ligner sådan noget. Materialegård. Containerplads. Container. Hvor bliver han af? Max 20 km/t, ja tak. Den ruller ikke engang noget. Hvor er den henne? Find Rasmus.